ser för diplomgörare. Fast vilken lov Mikael Dahlen! Här står för innehållande fack med en spark upp och så Markus vinder af kampen. Vi er Triangle Choke, Markus Kjell! Det betyder altså, at der er lidt tid til den næste kamp, som starter præcis klokken 8, så man har tid til at gå over og købe sig noget drikkevarer, man har tid til at strække benene, der er med i skade. Præcis klokken 8 går vi i gang med næste kamp.
just something.